I den her video vil jeg lige meget kort gennemgå, hvordan man bruger vores nye funktion til at uploade sit eget billede til Diamond Paint, og hvor man samtidig også vil selv vælge størrelse og selv beskære sit billede. Det starter her med trin 1. Her skal man vælge, om man vil have runde eller firkantede stene. Nu vælger jeg bare runde. Og så kan man klikke på det her store område her for at vælge sit billede, som man har liggende på sin telefon eller sin computer. Nu vælger jeg bare lige et tilfældigt her, som jeg har leget lidt med. Den her. Og så kommer der et grønt mærke frem, når man har uploadet billedet. Så klikker man på fortsæt. Og som I kan se, så er der nogle trin her, man skal igennem. Først skal man vedhæfte billedet, det er det, jeg lige har gjort. Så skal man vælge størrelse, beskære sit billede, og så kan man der se en forhåndsvisning af billedet, inden man godkender det og lægger det i kurven. Nu klikker jeg på fortsæt. Og så kan jeg se det billede, jeg har valgt her af mine to smukke børn. Her øverst på siden, der kan man se de mest almindelige størrelser, der bliver brugt til Diamond Paint. Det vil sige, at det her det er sådan mellemzonen af billeder. Hvis du klikker til venstre, så kan du få dem mindre. Hvis du klikker til højre, kan du få dem helt op i de rigtig store størrelser. Har du brug for en størrelse, der ikke er her, jamen, så sender du også bare en mail. Men det her det er de mest almindelige, og den har som start valgt 70x40 til mit billede, fordi det er et meget langt billede. Det smarte i vores funktion her er jo, at du selv kan vælge, hvordan vil du gerne have billedet. Fordi når du nu ser på mit billede her, 70x40, ja, det passer jo meget godt til mit billede, men for at være helt ærlig, så er der jo vildt meget udenoms areal med, som jeg egentlig ikke er så interesseret i. Jeg vil hellere bare have mine børn. Så funktionen her fungerer sådan, at du kan tage fat her i siderne eller hjørnerne, og så kan du trække og egentlig gøre det mindre, det vil sige, at du kan beskære det. Så trækker du, og så kan du så igen tage fat her og hive. Så det, jeg kunne gøre, det var, at jeg kunne hive helt hen her til det område, jeg gerne vil have. Det kunne være, at jeg gerne vil have, nu kan jeg vælge en 45x60, det kunne være, at jeg gerne vil have midterområdet her. Jeg kan også lave det kvadratisk, vælge 50x50. Så har jeg mine børn her. For lige at vise nogle eksempler på vores forhåndsvisning, så vil jeg lige prøve at tage en meget lille størrelse her. 40x40, det er en af de mindste. Der er der altså ikke særlig mange sten på, så det vil sige, at det har det med at blive noget pixeleret. Nu har jeg valgt 40x40, og så klikker jeg på den store knap her, fortsæt til forhåndsvisning. For lige at vise, hvordan det ser ud. I kan godt se, at den er ret pixeleret, ikke? Fordi der er jo ikke så mange sten i en 40x40 cm. Så jeg er ikke helt tilfreds med den her. Jeg klikker gå tilbage, og så vil jeg lige vælge noget andet. Lad os se. Nej, det er heller ikke helt den, jeg vil have. Jeg tror, jeg vil have en... måske en 50x70. Ja, for jeg vil måske gerne have, den skal være så høj her. Nej, det er måske også... det er måske ikke lige den, jeg vil have. Jeg vil måske have... 60x60, og så gør jeg det lidt mindre, så jeg får mine børn her i centrum. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Nej, 75x50. Man kan lege lidt rundt med det, ligesom jeg gør nu, ikke? Nu vælger jeg 75x50, og så tager jeg mine børns ansigter her. Det er nok det, jeg helst gerne vil have hængende på væggen. Og så klikker jeg fortsat til forhåndsvisning. Og så er det forhåndsvisning. Som I kan se, så er der meget stor forskel på den her, og så på den 40x40, jeg viste før. Her er der mange flere detaljer med. Og hvis jeg ville, kunne jeg sådan set gå tilbage, kun skal et af mine børn ud. Altså, jeg kunne også vælge at få et endnu større billede, for at få endnu flere detaljer med. Men jeg synes faktisk, at den her 75x50, den var god. Og det synes jeg er vigtigt at huske. Få skåret alt det her andet ud, som I egentlig ikke har lyst til at sidde og samle i Diamond Paint. Det giver bedre kvalitet på det. Det er så rent faktisk gerne vil samle, altså det I vælger at beskære. Godt, så lader den ligge her, og så kan jeg se fortsætte til forhåndsvisning, og så kan jeg vælge at lægge i kurv. Der er også en anden mulighed, hvis ikke du selv er glad for hele den her proces med at beskære, og hvilken størrelse skal du vælge, og hvordan vil det se ud. Hvis ikke du er helt tryg ved det, så kan du også vælge at springe over den her proces, så kan vi manuelt hjælpe dig. Det koster en ekstra pris her, som vi har skrevet. Fordi det tager jo en del tid for os, at vi skal ind og beskære og snakke med dig omkring størrelse, men det er altså en mulighed,
Så ved at klikke her, så vil du bare betale kun depositum på de 50 kroner nu, og så vil vi så snakke med dig omkring, hvilken størrelse skal du vælge, og du skal betale restbeløbet. Men jeg vil helt klart anbefale at prøve vores nye funktion. Vi har netop udviklet den her til, at det skulle være rigtig nemt selv at beskære sit billede og se størrelsen, undskyld, at vælge størrelsen og se forhåndsvisning. Så prøv at give det et skud. Jeg tror, den funktion vil blive rigtig glad for. I mit tilfælde her, så vil jeg gerne have 75x50, og jeg siger fortsæt til forhåndsvisningen. Og den er glad for, det står også her, står prisen, og der står størrelsen, jeg har valgt. Og vi har også skrevet her, at være klar over, at forhåndsvisning altså kun er en guide. Når man laver diamond paint her, så er der nogle helt bestemte farvekoder, man bruger. Og det kan vi altså ikke helt tage højde for her i den her forhåndsvisning på PC'en. Men vi har alligevel valgt at tage den med, fordi vi synes, det giver et rigtig godt billede af det der med, hvor pixeleret bliver det, hvor mange detaljer får man med på de fleste, med på billederne. Og det er rigtig tydeligt at se, når man har et billede, og man så prøver med en lille størrelse og en større størrelse, så kan man tydeligt se forskellen. Så vi synes, det er en rigtig god guide at have med, som gør det nemmere at vælge størrelsen. Og så hvis man er tilfreds med det her, så siger man fortsætter at lægge K. Og så har den lagt billedet i K med pris og det hele, og så skal man egentlig bare vælge, hvordan man gerne vil have det leveret, og gå til kassen.